At poste noget på de sociale medier er ofte en pyntet status eller et billede med et filter, men jeg vil bare gerne motivere andre med mine opslag. Jeg kan godt lide at dele ting på de sociale medier fra min hverdag, som omhandler meget sunde alternativer, kost, træning, og det kommer også til at handle meget om motivation, hvordan jeg motiverer andre folk til ligesom at opnå det samme, både fysisk og psykisk. Et billede, og så lægger jeg måske et filter over. Jeg kører meget med det samme filter, så der ligesom er en rød tråd i min opslag på de sociale medier. For jeg føler, at det er en måde også at brande mig selv. Min primære målgruppe på de sociale medier er folk, der især har brug for at blive motiveret i dagligdagen. Både til en sundere livsstil, men også til at tænke sundere. En sundere mentalitet, som gør, at folk skal have lyst til at leve det her liv på det bedste vis. De skal have lyst til at udfordre sig selv, de skal have lyst til at udvikle sig selv psykisk, og tro på, at de er stærke nok til det, de gerne vil. Det betyder meget for mig, at min grød ligesom ser præsentabel ud på mine billeder. Og derfor så bruger jeg meget kulørt ingredienser, såsom blåbær, der gør grøden meget lækker. Jeg bruger mange frø, jeg bruger meget dekorationer, som mandler, for eksempel mandelsplitter. Jeg synes, det er som sagt selvfølgelig dejligt at motivere andre, men man skal heller ikke lyve over for sig selv, fordi det er også bekræftende at vide, at det, man deler, bliver taget godt imod, og der er andre, der synes, du har et spændende liv. Jeg synes, det er vigtigt at gå op i sit udseende, fordi jeg føler, at hvis man stråler udadtil, så begynder man også at stråle lidt mere. Endelig dejligt at kunne have den selvtillid og selvrespekt, at man gør det. Jeg synes, det er vigtigt at vise, at man ikke har opgivet sig selv. Og derfor synes jeg, at det er dejligt at gå og nyde som sig selv og gøre noget af sig selv. Jeg er sikker på, at jeg kan. Hvis alle andre kan, så kan jeg også. For alle sammen er startet nøjagtigt samme sted. Man skal bare finde noget, der interesserer folk. Og det tror jeg på, at det her gør. Fordi uanset hvor godt du har det, hvor lækker du ser ud, så kan du stadig gå og være ked af det bagen.